Her skal vi se på det såkaldte histogram, som er en måde, hvormed man grafisk kan illustrere tingene herfra. Så nu sletter jeg de rå data, som man kunne kalde dem, de rå observationer, og bemærk, hvad der egentlig sker nu. Virkeligheden forsvinder, selv hundene. Og tilbage har vi kun de bearbejdede tal fra min hyppighedstabel. Så nu skal vi altså lave et diagram, som viser et eller andet om dem, et såkaldt histogram. Histogrammer, hvor der er ens intervalbredde. Og det var også det, jeg tog, fordi livet bliver så utrolig meget lettere. Fordi når man har den samme intervalbredde, så svarer højden af en blok til frekvensen. Det vil sige, her har vi frekvensen. Det er bare dem, vi skal have afsat opad. Og ud af vores blokke her, det er bare vores intervaller. Nå, jeg ser, hvordan det kommer til at se ud. Så bare lige for at det bliver pænt, så tegner man det på ternet papir. Der er vi her. Så jeg skal lige have lavet mine akser her. Første og anden akse. Heroppe af skulle jeg også have procent. Jeg skal bare skrive. Og det er jo som en intervalfrekvens, jeg skal have opad her. Og herudaf, der har jeg mine observationer. Og det er mine intervaller her, som går fra 0 til 25, 25 til 30, og så op til 100. Der er 4 styks. Og det er faktisk ikke super afgørende, det her med, at den lige starter i 0. De skal bare være lige brede, og det er de. De er 25 brede alle sammen. Kan I se? Så jeg skal egentlig bare vælge mig, hvad den der bredde 25 svarer til hernede. Så jeg laver det her. 0 til 25. Det er 2 tern. Næste 2 tern går op til 50. Næste 2 til 75. Og det sidste op til 100 kilo. Så min enhed herudaf, det er jo kilo. Min første blok ligger mellem 0 og 25, det vil sige, det bliver sådan et eller andet den her stil. Men jeg skal lige lave den pænt og præcist. Den skal være 35 høj, så jeg kan lige finde 35, det må være der. Fordi det der, det er 40, og det er 30. Så, det her, det er ligesom toppen af min blok. Der, sådan går den. Den næste her mellem 25 og 50, det er 22,5. 25 og 50, det er her. 22,5, ja, lad mig se. Det der, det er 25, og så er det her 22,5. Så, der. Sådan der. Den næste mellem 50 og 75, det er 30%. 50 til 75, det er 30%. Så låget toppen af der. Der har vi blokken. Og den sidste mellem 75 og 100, den er 12,5%. Se, det er 10, det er 15, så er 12,5 der. Sådan der. Sådan kom mit histogram til at se ud. Og når man har sådan et histogram, så kan man jo sådan hurtigt se fordelingen. Vi kan for eksempel se ret hurtigt, at der er simpelthen flere små hunde, end der er store hunde. Og en anden ting, det viser, det er, at det samlede areal, det er jo 100%. Og så kan man se, at hvis nu de her vejede noget, så er der ligesom mere masse i de 2 første, end der er i de 2 sidste. Så hvis jeg ligesom skulle balancere det med sådan en lille, på sådan en lille klods eller en lille pil, der holder det, så vil jeg nok sætte den her. Lidt til venstre for midten, fordi de her de er sådan tungere end de herovre. Og det der, det er faktisk vores gennemsnit. 42,5. Kalder det også et vægtet gennemsnit, når man regner det ud sådan. Passer jo egentlig meget godt. Så man kan opfatte det der gennemsnit som sådan en lille balancepunkt. Hvor jeg skal forestille jer selvfølgelig, at koordinatakserne vejer ikke noget, det er kun de her, vi kigger på. Men det var bare en lille sidedetalje. Så det var lidt om histogrammet.